Hej og velkommen til min kanal Pyrohylden. I dag skal jeg i dag viser jeg hvordan fanden man laver den her. Sådan hvad hedder det? Heksehyldskanonslag. I skal bruge jeg bruger fra Harald Nyborg Minimunk her. Og så I skal bruge en tang. Og I skal bruge isoleringstape. Sådan noget her. Og isoleringstape kan du få i Harald Nyborg. Du kan få mange steder. Men i Harald Nyborg kan du få 5 styk. For 15 kroner eller sådan noget. Jeg ved ikke lige helt. Men yes. Så ja, og så lim skal du også have. Først der maser I krudtet med tangen. Så I finder der hvor det er hårdt. Og så så maser I, så begynder I bare at mase opad der hvor det er blødt. Ikke der hvor ikke der hvor det er hårdt, fordi så kan man ikke presse det sammen. Fordi det ler der ligger der. Eller sidder der, eller hvad fanden man kan kalde det. Du kan også tage den på den anden side, men du behøver ikke. Jeg gør det bare for at være sikker på at det virker, og for at det er lidt bedre. Og så næste trin, det er at rive lunden ud. Og så bare fylde det der hul der, du har lavet. Hvad fanden? Kan du se det her? Nå, men der er sådan et hul. Så tager man limpistolen, stikker den ned i. Og så giver du den 3 hele sprøjt. Og du kan også give den flere. Se. Nu kommer der sådan en boble op. Det behøver jeg ikke gøre. Og så venter man indtil den tørrer. Og så kan man komme videre. Nu er heksehylden delvis tørt. Nu skal du bruge isoleringstape. Du behøver ikke at gøre det her. Men ja, jeg vil nok anbefale at gøre det, hvis du gerne vil have det til at sige et virkelig bang. Så tager man den bare heroppe ved toppen. Og så begynder du bare at tape rundt om. Så det gør jeg lige. Nu har jeg gjort det. Jeg har taget 3 omgange rundt om. Så der er 3 lag. Du behøver jo ikke at gøre det her, men det er sjovere. Og du får også mere ud af det. Det var det for den her tutorial. Næste tutorial det bliver hvordan man laver sådan dobbelt her. Så yes. Håber I kunne forstå hvad jeg mente med det hele, og ja. Vi ses.